Ken Riddersholm, der har været lidt spil i medierne frem og tilbage her på det seneste, og lidt pres efter sejret til både Randers og FCK. Fik I givet svar på tiltale i dag? Ja, vi fik i hvert fald sendt et signal til os selv og hinanden om, at vi er der, hvor vi skal være, og det har vi også følt, at vi har været også i opstarten, hvor vi har prøvet mange forskellige ting her, og der er mange, der har forsøgt at forklare og fortælle, at vi har haft en dårlig opstart med træningsresultaterne, men det er ikke det afgørende. Det afgørende er, at man er klar, når man skal være klar, og vi stoler så meget på det, vi render rundt og gør i hverdagen, og den måde, vi gerne vil spille på, at det ikke har været et issue for os, og i dag, der sender vi et signal til os selv om, at vi er der, vi skal være, og vi er stærke nok til at håndtere det pres, vi ligger på os selv. Og det gjorde vi med en arbejdssejr i dag på 3-0 mod et rigtig stærkt indstillet OB-hold, som også gav os kamp til stregen. Vi spiller til 0 og scorer 3 mål, og på den måde har vi fået en god indledning på foråret. Men heller ikke mere, end at vi er selvkritiske nok til selvfølgelig at kigge indad og kigge på, hvad vi skal arbejde med. Og jeg er helt sikker på, at den udvikling, vi vil se i spillet, den vil kontinuerligt blive stærkere. Men kan vi have den her defensiv, den her arbejdsindsats, som vi leverer for dagen, jamen, så glæder jeg mig til, at spillet også bliver endnu bedre. Men nu er det opstarten på sæsonen, og de første kampe, der ved man, at det handler om at komme i gang, inden man finder sin rytme, og derfor er det med stor tilfredsstillelse at kan se, at holdet præsterer sammen, og dermed leverer en rigtig god indsats. Arbejdsindsats, Glenn, du nævner arbejde, arbejdssejr, arbejdsindsats et par gange. Er det et nøgleord i dag? Ja, det er et nøgleord. Det er det altid, når man tager hul på foråret, og det er, at man viser hinanden, at man er klar til at tage arbejdshandskerne på. Og så kommer det gode spil hen ad vejen, og det gjorde vi i dag mod en stærk modstander, som sagt, hvor vi altid spiller tætte kampe. Og derfor også en stor tilfredsstillelse selvfølgelig, og kan se, at vi alligevel vinder fuldt fortjent. Den måde, du disponerer på i din start, eller hvad i dag, du havde jo Duncan kontra Pusic, du har Dalin i målet, du har Svirtenko tilbage. Vil du prøve at sætte lidt ord på det hele? Jamen, som jeg sagde nede i fanloungen før kampen, der er stor konkurrence, og der er nogle enkelte spillere, der er et mulighed foran de andre. Og jeg vurderede dem, der spiller i dag, det er dem, der var et mulighed foran. Men det betyder ikke, at det er det samme udtryk, vi så har på søndag. Der har vi nogle valgmuligheder i positionerne, som vi også havde på midtbanen, specielt i efteråret, hvor vi også eksperimenterede efter, hvem vi spillede imod. Og det er det, vi ser et udslag igen her. Og jeg var tilfreds med alles indsats. Jeg var tilfreds med Marcin, som leverer et kæmpe stykke arbejde op foran, og virkelig arbejder hårdt, og også giver os en anden dimension i forhold til det dybe spil. Og Johan, som har en forholdsvis stille dag, han er der, hvor han skal være på et skud fra Falk i første halvleg. Så alt i alt, sammen med resten af holdkammeraterne, der leverer de en god og helt støbt indsats. Men hvor vi også, som sagt, nemt kan se, at der er plads til forbedring. Men vi glæder os selvfølgelig, fordi vi vinder, og det er det vigtigste. Og nu har vi vundet 14 ud af 18 kampe, og vi gør alt, hvad vi kan for at vinde næste også. Ligesom med nogle få ord her til sidst. Duncan, han kommer ind og scorer, betyder det, at han starter i stedet for Pusic næste gang? Nej, det betyder og viser bare, at han er en meget, meget vigtig spiller for vores klub og det her hold, og en vigtig del af den succes, vi har haft over en længere periode, og at vi kan se, at han er sulten, og han kommer ind og scorer, det er jo det bedste måde at lægge pres tilbage til mig, og så er det op til mig at træffe de valg, der skal laves frem mod næste kamp.